Teorierne om, at mennesket for flere milliarder år siden på uforklarlig vis er endt på jorden, er fortsat i udvikling, men ingen teorier er endnu blevet bevist. De smukke forestillinger om den ukendte planet Sublim er fortsat forestillinger, og vil de nogensinde blive til andet. I denne dokumentar vil vi snakke med henholdsvis en ateistisk, islamisk og kristen teoretiker, som vil forklare religionens syn på, hvorfor de mener, menneskeheden er havnet på jorden. Trods uenighederne om, hvordan menneskeheden er endt på jorden, er der dog stadig enighed blandt de tre religioner om, at ønsket er at komme tilbage til paradisplaneten Sublim. Problemet er bare, at ingen ved hvordan. Den idylliske, smukke og helt fantastisk ubeskrivelige planet, som er fyldt med frodige træer, spirende blomster, ubegrænset føde og det reneste vand, er et mål for alle levende væsener. Det siges, at der intet liv er på planeten, og at den kugleformede planet blot svæver rundt ude i intetheden. Den antages at have en diameter på 6.341 km. Øens beliggenhed er uvist, men det antages, at planeten konstant er i bevægelse. Planeten har ikke en fast rotation som andre planeter, og det er derfor umuligt at fremfinde den svævende vandmasse. Hej og velkommen til Religiøs Fredag 24, som i dag omhandler planeten Sublim. Vi har i dag fået besøg af henholdsvis Magda Madsen, ateist, teoretiker, Hassan Abdullahi, islamisk teoretiker og sidst men ikke mindst Birte Hansen, jødisk og kristen teoretiker. Ja. Hej og velkommen. De sidste uges tid har der jo været en kæmpe debat i samfundet omkring den her fantastiske ø Sublim. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad I egentlig mener. Ateist Magda Madsen, hvad mener du egentlig om den her Sublim ø? Findes den? Jeg mener, den har fandtes en gang, men det er jo ikke realistisk længere. Den er ude i rummet, og der er ikke nogen, der ved hvor den er. Det har jo bare været en idé, folk har om, at det kunne være smukt med et paradis et sted derude. Det er jo ikke realistisk, at den stadig er der med alle de meteorer, der farer omkring. Det synes jeg ikke passer. Det er jo helt det samme som at sige, at tyngdekraften heller ikke findes. Altså, vi muslimer, vi tror, at grunden til, at vi mennesker her er endt nede på jorden, det er fordi, at vi bare ikke var gode nok til at passe på den perfekte jord, som Gud har lavet til os. Og derfor fik vi det som en straf, at vi blev smidt ned på jorden. Der var simpelthen alt for meget adskillelse. Religionerne vil være... Så det er simpelthen en religiøs årsag? Ja. At du mener, vi ikke nej, det er adskillelse. Muslimerne vil være dem, der vil have magten, og det samme ved de kristne, det samme ved jøderne og alle de andre, der var der. Og det kan ikke lade sig gøre? Det kan ikke lade sig gøre, fordi at alle sammen skal leve sammen. Kan vi lige stoppe et øjeblik? Hvad mener du? Altså, jeg synes, at det Hassan siger, det passer slet ikke sammen. Altså, der er slet ikke nogen religiøs forklaring på det her. Vi skal ind på den naturvidenskabelige forklaring. Og hvad er den naturvidenskabelige forklaring? Jamen, det er simpelthen, at der har været et sammenstød mellem planeter, hvor så at Sublimen skal af vand er blevet ødelagt, og hvor derfra menneskerne er faldet ned. Det er den rette forklaring, vil jeg sige. Men I har jo ikke nogen beviser. I har jo ingen beviser på det. Hvorfor skulle jeg tro på det? Hvorfor skulle du ikke tro på det? Men det er da et dumt spørgsmål. Altså. Det er et meget dumt spørgsmål, det her. Altså, det giver ikke mening. Hassan Abdullahi, hvordan mener du, at menneskerne blev sendt væk fra Sublim? Jamen, det er jo det, jeg sagde lige før med, at vi simpelthen bare ikke kunne finde ud af at passe på den jord, Gud havde givet til os. Så det og vi var simpelthen for dårlige til det. Vi var desværre ikke sublime nok til det. Så derfor blev vi smidt ned derfra, og det er en straf, vi fik for Gud. Jo. Altså, vi var ikke gode nok. Der var lidt for meget adskillelse. Altså, når man lever i den sublime planet, så er der ikke noget adskillelse. Der gælder de samme regler, de samme lov for alle personer. Der er ikke nogen, der er højere end andre. Der er ikke nogen leder eller noget som helst. Og desværre, det var det, der var i gang med at udvikle sig i det perfekte ø. Og det er derfor, vi fik en straf af Gud og blev sendt ned på jorden. Men jeg er egentlig enig i, at den har selvfølgelig været der engang, Sublim, og jeg er også enig om, at mennesket de faldt af den her. Og det er stort set på samme måde som Birte her, hun også siger, at
at planeten gik i stykker, og så faldt menneskeheden ligesom af. Men det er jo en holdning, man kan have fra religion til religion. Altså vi som muslimer, vi tror, at den stadig findes, og vi kan ikke desværre. Hvis du lige holder et øjeblik, hvad mener du er ligheden mellem kristen-jødiske synspunkt og ateisternes synspunkt? Jeg synes, at de har et mere konkret forslag på det. At de mener, at skallen gik i stykker, og det var noget med nogle planeter, der stod sammen, så vidt jeg har forstået på det, du har sagt. Ja. Men jeg mener bare, at det gik i stykker. Så det er lidt meget det samme. Men at planeten gik i stykker, og derved faldt folk faktisk af. Ja. Og ind på jorden. Hassan Abdullahi, må jeg spørge dig om noget? Yes. Hassan Abdullahi, må jeg spørge dig om noget? Ja. Tror du nogensinde, at de kommer tilbage til sublim? Ja, men vi muslimer, vi har en forestilling om, at de folk, der er sublim nok hernede på jorden, de vil til dommedagen blive sendt op til øen Sublim. Og der vil der så komme et nyt start på livet, ligesom det var Adam og Eva, og så vil der komme en ny generation osv. Tror du kun, at det er muslimer, der kan komme tilbage? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, at det både er muslimer og kristne og jøder og folk fra andre religioner. Jeg tror, alle kan komme derhen. Det gælder bare med at være sublim nok. Altså, da vi var på øen Sublim, så var der jo heller ikke så meget med religioner. Det var helt ligestilling, og der var ikke noget adskillelse, så jeg tror ikke, det er en religion. Så jeg tror godt, at alle kan komme derop. Hansen, hvad mener du? Altså jeg vil lige sige, at jeg tror ikke, at man skal være sublime for at komme hen. Jeg tror bare, at vi skal finde en vej derop. Jamen det tror jeg ikke. Du kan ikke finde en vej derop, når den er konstant bevægende. Jamen har du måske så kilderne på, hvordan et menneske er sublim nok til at komme derop? Nej, det har jeg godt nok ikke, men det er et godt spørgsmål. Magda Madsen, kan jeg spørge dig om, hvorfor du ikke tror, at sublim findes? Jamen, det er jo bare, det er jo en myte. Det er jo en røverhistorie. Nej, jeg synes bare, du så, det lyder altså fuldstændig latterligt, du har jo beviser på det rigtigt. Jamen, eller ikke myte. Det er sjovt, fordi der er mange delte meninger ude i samfundet. Prøv lige at se med her. Hvad er din forestilling om verdens sublim? For mig så forestiller jeg mig som et land med alt går op i en højere enhed. Der er endeløse vidder, og der er helt uberørt. Der er ikke noget aftryk af mennesker, eller det er som om, der er helt fuldendt. Tak skal du have. Hvordan forestiller du verdens sublim? Det er bare en myte. Jeg tror ikke på det. Det lyder alt fantastisk. Tak skal du have. Hvordan er din forestilling af verden sublim? Min forestilling er, at det er et meget frodigt sted, hvor der er masser af grønt, sådan ligesom en meget frodig jungle, hvor det hele er sådan meget frodigt. Og så er der sådan en slags blålig tåge over det hele, sådan lidt tåget, og så er der sådan helt blåt, fordi den er omgivet af vand. Og den er fuldstændig øde, der er ikke nogen levende væsener, men der er måske nogle spor af levende væsener. Så nogle steder, hvor der måske er noget, der sådan ser ud til nogen, der har bygget noget eller lavet et eller andet, ikke? Eller måske noget, der er blevet ødelagt helt vildt meget eller sådan noget. Men ellers så er det bare sådan helt urørt. Tak skal du have. Og så er der også sådan små, sådan at jeg tror, at nogle af planterne, de kan bevæge sig. For eksempel svampen, de hopper rundt. Sådan noget. De er ikke levende, men de kan bare bevæge sig. Tak skal du have. Selv tak. Hvordan forestiller du, at verdens sublim er? Altså, når jeg tænker på verdens sublim, så tænker jeg meget sådan, så er jeg meget under indflydelse af det, som de mennesker, der har skrevet om verdens sublim før fortalt. Altså allerede de gamle grækere, som beskriver det som et sted, hvor vi aldrig nogensinde kunne komme hen. Og derfor er det selvfølgelig indlysende fascinerende at forestille sig, hvordan er det der sted, hvor vi ikke kan komme hen. Ja, tak skal du have. Ja, det var interviewsene, vi har været ude at lave. Birte Hansen, hvad mener du? Er du enig? Ja, det er jeg helt klart. Jeg er enig, og jeg synes, vores danske samfund beskriver planeten rigtig godt. Hvad siger du, Hassan Abdullahi? Jamen, jeg er sådan delvist enig. Jeg er bare ikke enig i det med, at der er hoppende svamper derhen. Ja, for jeg tror ikke, der er noget som helst liv derhen. Nej. Det tror jeg ikke. Jeg tænker...